Hey, og den kan ingenting, den her. Du kan den godt. Hvorfor følger sofaen efter mig? Når du er under. Okay. Sofaen med hjul. Hvorfor den kører? Den lyder sådan en elstabler. Ja. Okay, det magter den ikke. Han er ligesom meget kraft som de der små go-karts. Er det sofaen, der siger det? Og farblå, kan jeg bruge den? Ja, ja. Det skal jeg kun styre. Hvordan gør du det? Trykker og holder fart, holder... Sætter den fart, jeg gerne vil have, så trykker jeg på jer. Så tænder det sådan en lille grøn lampe, og bare ikke så godt, når man er stok. Okay, kan jeg gøre det i den her også? Kan man gøre det i alt? Ja, i dem her inden for Symfy. Nej, det virker også i den her, Kasper. Den bliver også fra Symfy. Ja. Nå. Nå. Ah. Så bare er jeg igen, eller hvad? Eddermame noget af en froster, jeg har fundet mig her. Den skal jeg prøve. Er vi klar? 3, 2, 3, 2, 1 nu! Hvad fanden? Skal jeg ikke en skid? 3, 2, 3, 2, 1 nu! Skal jeg stadigvæk ikke en skid? Shit, mand! Den kunne gå tilbage, men ikke frem. Det er bare en lille lastbil! Det gør ingenting! Nej, nu er der fandme ild i lortet. Kæft mand, det gør vildt for sig. ballet! What? What? En flyvehop? Holy shit, man! Shit, cow! Hvad kalder du den der contraption? Kalder den rocket car. Må jeg lige selv tage et billede? Ej, den er fed. Åh, du er så dygtig. Du er så dygtig. Til venstre, der er en tysker. Kæft, den er grim. Det ligner sådan en haj eller sådan noget. Og når man ser den overfra, så ligner det en flyver. Se, der flyver den. Ja. Langt væk. Den er væk. Den er eksploderet. Hvad fanden? Nej, den kan med den. Er den stok eller hvad? Det tror jeg. Hvad minder det dig om, da jeg kører i den her? Det minder mig om. Skal jeg sige, hvad det minder mig om? All my exes lean in Texas. That is why I hang my hat in Tennessee. Jeg kan sige, det var det, jeg minder mig om, når jeg kører den her. Ja. Country road. To the place. I belong. Det er så sjovt ud. Træller. Han gør det til dem. Bare kig den der med smil. Hvad sker der noget ved det? Sådan som selv. Wow! Det kan være, jeg skal bruge en anden bil. Du skal sponsor en her selv. Det virker, eller hvad? Klik! Ja, nice. Jeg ved ikke rigtig, hvad man kan spænde på den her. En rigtig trailer. Ja, tak! Nu skal jeg ikke grine af mig. Prøv at holde F ind. Ja, jeg skal lige... Jamen for helvede, de her lige, mand! Så drejer den til den ene side. Nej, lad nu være med at dreje til den side. Fordi styringen er omvendt, når du bakker på trailers. Ja, det ved jeg godt. Men når det er, jeg drejer til den rigtige side, ikke? Så kører han ind i lige, og så drejer hjulene til den anden side. Sæt den tæt på, så skal den nok selv connect. Det gør den så ikke. Så bare sæt den i bilen. Så kommer den. Minen hopper til på. Gør vi bare sådan der. En bil. Perfekt. Det er ligesom om der sker ikke rigtig noget, Kasper. Mit det er connected igen. Så du den bare tæt på? Ja. Det kan være den der trailer, den ikke vil med det der. Det burde bare kunne. Hvad for en trailer tager du? Jeg tager sådan en hvid. Jeg har ikke en, der bare er hvid. Den længe står til højre. Reefer 3000. What? Hvad er det for noget lort? Det er så tæt, det kommer. Klik. Nu kan jeg ikke køre, selvfølgelig. Hvad fanden? Det var noget af en trailer, du har fået der. Hvad sker der? No good, man. No good, I told you. Sådan. Så Tyler har den connected. Jeg er ikke Tyler ekspert, man. Der er et eller andet, der ikke stemmer her. Det vil stadigvæk ikke, Kasper. Hvad fanden? Jo, sådan der. Så gjorde den det. Fuck, man.
Prøv at tænke, at der er nogle amerikanere, der har en campingvogn, der er lige så stor. Ja. Lol, så er den gennemsigtig. Så kører vi. Lav, det er det jyske politi. Det jyske politi. Hvorfor kører den sådan, som den gør? Den vrikker bare fra side til side. Hun vrikker stadigvæk, selvom jeg går ud af bilen. Men det er fedt nok med detaljer med fjeder og alt muligt. Ja. Når man kan se igennem den. Hvad laver du nu? Det er politiet, når de skal ud på en mission ude i Storcenter. Hvor fanden vil du gøre det ind? Så har de den lille bil med, med politibil. Nå, hvor godt. Prøv lige vand, Kasper. Kan du godt stå dernede? Det står da fint sådan der, gør det ikke? Ja, det gør det nok. Det ser sgu da meget fint ud. Nej, sådan noget jeg kom til at tænke på. Hvad var det? Truck. Og så var der en trailer. Det var tæt på, jeg sagde det rigtigt. Hvad fanden? Sådan der. Hvad har den her bagpå? Har den anden her træk? Det har den sgu nok ikke. Nå, så vil du bare lave flere og flere og flere. Jo. Jo. Ja. Og væk var det. Hvor fanden er det henne? Der står bare og leger med min sejler, så kan man lige pludselig se. Der kom den træk her. Og der er noget andet, der fløj ned herhenne af. Leave the police car alone. Trailerception. Og du sidder bare nede på jorden. Hende i bilen. Fuck, den ryger en hel del. Sorry. Yep. Perfekt. Og du sidder bare nede og skraver røven hen ad bunden. Eller hen ad jorden, hedder det. Det er sgu da også sådan en bil, der han har i Breaking Bad. Ja, det er sådan. Jamen, hvorfor er det, det er så stort problem for mig at få det klikket på? Det ved jeg sgu. Sådan, tror jeg. Der er et eller andet galt. Den bakker lige så stille, sidder ikke rigtig på. Wow. Har der lige VV-træf herovre? Hvorfor har jeg kun VV? Er du racist? Kommer der lige en Ford, det lort væk. Ford, det lort væk. Ubuntu. Hvad har du gjort? Nå, nice. Nu skal lige farver. Ah, det er flot. Ja, det er lækkert. Så kan vi lige filme til Værknæst. Der er lige alt godt fra regnbuen der. Jeg skal lige have lavet en bitte rampe. Bitte rampe. En lille bitte rampe. Hey! Kan du få den for det? Vi så bare begge to. Nej, ikke lige så god en ramme, men altså... Jeg tror måske, du skal flytte nogle af dine biler, eller... Tror du, det er okay, jeg rammer dem, hvis jeg rammer dem? Du rammer bare dig. 3, 2, og 3, 2, 1, go! Woo! Der rammer du lige præcis to af dem. Nice. Og jeg kan godt se, at du sætter den til at gå lidt opad til sidst. Fordi jeg havde en anden idé om, at man kunne gøre et eller andet med de her stacker-funktioner. Kan du forlænge dem? Hvad laver du? Jeg kommer med tanke om, at vi kan skulle lave sådan en her. Vi skulle resize den i den ene retning. Hvordan gjorde du det? Resize med den der prop tools resizer. Nå. Hvad? Så slætter de den der, der kommer. Den går bare med næsen nedad lige til at starte med. Den er ved at være godt færdig, den her. Synes, den prutter lidt. Den dykker bare lige med det samme. For det ser godt meget stejl. Og hvor er den henne, proppen? Den var der. Nice. Perfekt, man. Det er ligesom at se GTA, det der. Ja. Så mangler vi bare sådan nogle boosters. Ej, det er næsten fint. Hvad skete der? Du har gjort den gennemsigtig eller sådan et eller andet. Den er jo gennemsigtig, når man snyder den. What? Sådan kan vi ikke gøre den.
Okay. Sådan virker det altså bare ikke. Bare ikke de samme pladre. De der er langt ned. Ja, skal jeg lige lave det? Man kan godt trække i den. Man kan godt komme længere ud af. Det bliver måske op for stejlt. Måske lidt. Det kan være, at vi skal lave et loop. Ah, mine controls, de fucker. Jeg skal lige have pladen ned og lægge igen. Nå. Nå. Nej. Jo. Ej, det var meget godt, det der. Ja, perfekt. Åh, det er stejlt nu. Shit, man. Fuck, det ser godt ud. Go, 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 Kasper! Du kan slet ikke nå derop. Hej, hej, bil. Prøv med den her. Det kan være, man skal have nogle trosters på. Oh, sorry. Jeg prøver nu. Go, go, gadget! Ej. Sætter du trosters på? Ja. Må du så ikke lige sige til mig, inden du kører? Fordi at, så prøver jeg nemlig også lige at sætte trosters på. Go, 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 go. Perfekt, mand. Prøv at se, det dykker bare lige med det samme. 3, 2, 1. Go. Sådan. Fuck, det kommer til at gå vildt for sig, det her. Nice. Det er sgu da meget fedt. Hvad fanden? Er du okay? Og væk var du. Hvad laver du derhenne? Jeg danser! Nej, nu er der mistet en plade, Kasper. Hvad fanden, jeg har en lightsaber. Prøv lige at se min lightsaber, Kasper. Du brænder hul i jorden bag dig. Ja, hvorfor flytter du det hele nu? Det var fordi, jeg skulle se, hvad for en plade, der var min. Nu er jeg i hvert fald sat en. Ikke lige sat så pænt, men det er tanken, der tæller. Fuck, det er så stejlt nu, Kasper. Det her, det bliver godt, Kasper. Hvad laver din bil deroppe? Nej! Okay. Over. Oh! Fuck, hvor nice, man. Okay, det er vist i orden, hvis man giver slip fra thrusteren lige til sidst.